Så er det ikke mere end et par dage siden, at Oscar-nomineringerne for 2012 blev offentliggjort. Nu er det fredag på Universitets-TV, og vi behandler ikke Oscar-nomineringerne overhovedet. I dag har vi gjort et sammensurium af alskens ting og sager. Vores fokus er oplysning. Studerendes oplysninger til andre studerende om ting. Eller sotasot. Derfor skal vi i dag blandt andet kigge på de studerendes vilkår og muligheder i udkantsdanmark. Så skal vi forbi en byggeplads i hjertet af København. Og til sidst anmelder vi Mokai i Kultivatoren. Velkommen til. Vi starter med at tage et smut til Helle Thornings privatadresse på Kuglavsgade, Østerbro. Og Jennifer, du er på pletten. Kan du fortælle mig lidt om, hvordan forholdene er på sådan en dag som i dag? Der er en let brise herude, ligesom i resten af landet. Det ligner en typisk villavej, asfalteret og med fortov. Men ikke noget nyt om Helle Thorning. Så ikke noget... Stadig intet nyt om Helle Thorning. Tak skal du have, Jennifer. Ja, kært barn har mange navne. Men danske mænd har en kedelig rekord, når det kommer til kraft i klokkerne. I dag skal det handle om den her. Testiklerne. Hvad gør jeg ved? Okay. Værsgo. Jeg er kommet i besiddelse af en rapport fra EU-kommissionen, der viser, at Danmark har den højeste forekomst af testikelkræft i Europa. Det er typisk mænd i alderen 24-40 år, der rammes af sygdommen. Helbredelsesprocenten er heldigvis høj, men den inficerede testikel skal fjernes, og der er risiko for, at kræften kan sprede sig. Ingen ved med sikkerhed, hvad kræften skyldes, men jeg vil finde ud af, hvad den danske mand kan gøre for at sikre sig bedst muligt. Derfor er jeg taget herud til Kræftens Bekæmpelse for at tale med Iben Holten. Hun er overlæge med speciale i forskellige kræftformer, og hun kan fortælle mig mere om, hvad danskerne kan gøre ved problemet. Hvad kan man gøre for at sikre sig mod testikelkræft? Ja, man kan nok ikke sikre sig mod det, men man kan opdage den tidligt. Og det kan man gøre ved at føle på testiklerne, for eksempel når man er i bad. Man skal ikke gøre det hver gang, man er i bad, det behøver man slet ikke. Men man skal føle på testiklerne og føle, at de er nærmest ægformede, og de skal være glatte, ensartet og ikke ømme. Hvis man så føler nogle forandringer, så skal man gå til læge. Okay, det handler altså om at opdage kræften så tidligt som muligt. Jeg vil overbevise fyrene om, at de skal tjekke deres testikler. Og de skal være i alderen 24-40. Men hvor finder jeg sådan en gruppe drenge henne? Måske herinde. Hej drenge! I ser godt ud? Tak. Jeg hedder Christian, jeg er i gang med at lave et tv-program. Så jeg kan godt tænke mig at høre, om I ikke vil være med til lige at tjekke jeres pung. Lige nuller lidt ved koglerne der, lige for at tjekke, om der er nogen ujævnhed. Ja. Prøv at høre, I er i risikogruppen for at få testikelkræft. Det jeg tænker, hvis I tager sidemandens lige lister en hånd ned ved skridtet der. Så. I behøver heller ikke gøre det her. I kan også bare tjekke dem derhjemme, måske. Lige måske, hvis jeg har en kæreste eller noget. Lige få hende til at... Og rør lidt ved dem og føre, se om der er nogle ujævnheder. Ja. Hvad siger I til det? Ja, det lyder også. Ja, 100%. Kan vi aftale, at I gør det? Ja, okay, det var sagt. Cool. Tak for det. Så lykkedes det. Mission accomplished. Nu håber jeg, at fyrene går hjem og tjekker deres testikler regelmæssigt. Og det håber jeg også, I gør. Så blev vi så meget klogere. En tommelfingerregel er, at der skal være to og ikke tre. Når man som studerende fra tid til anden ønsker at slå hjernen lidt fra, kan det være rart at stille ind på underholdningsprogrammer a la X-Factor. Men når Danmarks Radio har den frækhed fra tid til anden slet ikke at sende X-Factor, hvad gør man så? Jo, så stiller man ind på TV2, for de har nemlig forsøgt at komme det problem til livs. Velkommen til Kultivatoren. I dag vil vi
vil gerne anmelde det nye program på TV2, der hedder Voice. Det er sådan et, også sådan et talentshow, hvor dommerne ligesom er ryggen til, når folk kommer ind og går til audition. De skal forestille at blive bedømt på deres stemme og ikke på deres udseende. Så kan de jo trykke på den der knap, jeg vælger dig, sådan, så de vender sig om. Ja. Sådan et Pokémon-style. Ja, ja. Pokémon. Jeg vælger dig. Men dommerne, det er jo, hvad, så er det Sharon Fu fra Radio Nets, og så er det Sten fra Sort Sol, og så er det Aqualine og Liam, ikke LLC. Ja, han er min yndlings. Han sagde faktisk på et tidspunkt, han også bedømte på, hvor meget han kunne høre deres stilethæle, når de gik op ad trappen. Så sad han allerede begyndt at smile og tænke, ah, allerede potentiale, ikke? Jeg er meget glad for, at du så. Han er min yndlings. Sharon Fu havde jeg mega store forventninger til. Radio Nets, det er mega sejt, men de der stemte S'er og sådan, nej. Ice Queen. Jeg er ikke nede med Aqualine. Hun ligner en, der ikke kan vide, eller der, hun bliver fremstillet som en, der er sådan lidt ja. Dum. Men jeg kan bedre lide X-Factor. Altså, så er det sjovt, det der med, hvis der kommer en eller anden sådan Foxy, der ikke synger helt så godt, og de, der er ikke nogen, der vender sig om. Hvis man havde set hende, så ville hun måske være blevet valgt, fordi hun var smækker. Vi ville have valgt dig på udseendet. Ja, hun ikke rigtig synger, det har du godt af. Så kommer hun ikke bare frem på grund af sit udseende. Det er den stærke side ved Voice. Karakterskala fra stop til 4. Lige mellem stop og 1. Altså, jeg synes overhovedet ikke, det holder. Det kan jo være, at det lige super helt Danmark. Sådan er det jo lidt. Man bliver vundet over. Førstehåndsindtrykket er ikke sindssygt godt. Jeg synes, det var dårligt. Vi kunne måske godt give den en 1'er, fordi vi ikke har set det færdigt endnu. Så snakker vi om det, når det er færdigt. Godt. Og så gad jeg ikke se det. Voice må nøjes med en etage. Men nu er X-Factor jo også tilbage. Når et sted i København kan ændre så meget ved den måde, så mange unge mennesker lever deres liv på, så vil Universitets-TV ikke sidde det overhørigt. Vi undersøger det. Vi iscenesætter det. Vi er opmærksomme på et problem. Følg med her. In a time where love is a matter of distance, transportation becomes everything. When life is threatened by chaos, when civilization is on the brink of collapse, one man holds the power to change the destiny of one destination. From the creators of Vesterport. And Neuroport. Comes the Neuroport. At some point in 2015. Ja, spændende er det. Der bliver solgt masser af billetter, publikum strømmer til. Men er Ny Nørreport et mesterværk eller et flop? Se med i næste uge, når Kultivatoren uddeler etager. Jennifer, jeg synes ikke, vi har været så heldige med at fange et glimt af Helle Thorning. Selv ikke så kommer der en bil! Hvem har vi her? Det kunne meget vel være en, der har en relation til statsministeren. Kører stille herfra. Skynder sig væk. Man nåede der lige at få hjertet... Hvad mon der sker? Vi er der. Nå, man nåede der ellers lige at få hjertet op i halsen. Godt, du er på pletten, Jennifer.